Ja, det ser stejlt ud, hva'? Ja, det er det, der problemet. Ja, det er det, der er mit. Jeg kan jo ikke bremse for. Jeg kan jo selvfølgelig godt tage ned til det skarpe sving. Ja, det tror jeg også. Men så er det jo rigtigt. Det er bare enormt det er noget for viderekommende. Jeg grum at gå op af. Ja, men den er også sikkert rundt og herned af. Nej, det kan jeg godt. Vi skal ikke. Men. I min alder, så kan man blive godt sikkert. Det er for sindssygt, det der. Selv at gå ned. Nej, altså helt ærligt. No way, jeg kommer til at gøre det der. Det må du selv have. Har du taget et billede af den her bakke? Ja. Jeg har aldrig set noget lignende. Prøv lige at tage. Har du taget et billede af det her? Ja. Det er jo helt vildt. Det er jo helt vildt, det her. Ja, jeg føler mig også lidt kyllingagtig herovre. Ej, prøv at høre her. Du, hvis du får fart på og knækker noget, det er jo skide ærgerligt. Altså, hvorfor dog gøre det? Den er fucking stejl, mand. Det er jo kraftedeme. Det er jo selv, hvis det havde været en trappe. Du kan næsten ikke engang gå ned, du skal hakke din hale i. Ja, jeg tror også, de... Så færdigt. Det er lige hvad du gør. Ved du hvad, hvis du sætter dig ned, så kan du kurve på banen. Så skal man prøve det. Er det bare? Vil du prøve på skiene? Den står jeg mig. Nej, Er du sikker? det ser meget sjovt. Altså hvad? Jamen, så sætter man skiene sammen, ikke? Hvordan du man sin røv op på skien? Ja, du skal... Ja. Nå, på den måde. Ja, det var ikke med vilje. Okay, nu har jeg jo røv på skien. Og så kører jeg.
Det er koldt. Sindssygt, mand. Hej. Det var også sjovt. Det var nok sjovere end at stå op. Ja. Det er sjovere end at stå op. Alt er sjovere end at stå op. Hej. Det er den stejligste bakke, vi har set her. Ja, i hvert fald i den længde. Ej, men det er jo helt vildt. Det var jo helt gakkelet stejl. Ja. Helt ærligt. Det var helt syret, altså. Den er jo vild og blodig, mand. Der har de ikke holdt sig tilbage, dem der har lavet det spor der. Og det er utroligt, den der løjpemaskiner kunne køre ned af. Nå, hvad skal vi ind? Sjovt til højre der. Højt, så kæft, en dejlig. Hej. Har du taget nogle billeder af det? Ja, jeg er videofilmet. De var ikke om med sjovt. Skal vi lige se bakken herfra? Ja, fedt. Altså. Ja. Fuldstændig.